Nu kan du få en hel køkkenhave, der næsten ingenting fylder, og giver planterne optimale vækstforhold. Plantepyramiden fra Triolife er en plantekasse i flere etager, der giver mulighed for at have planter svarende til en hel køkkenhave samlet på ca. 1 kvadratmeter. Når man planter i krukker, får rødderne ikke plads til at udfolde sig, og det går ud over plantens vækst. Triolifes særlige konstruktion betyder, at rødderne får ekstra gode pladsforhold, så planterne kan udvikle sig bedre. Der er uanede muligheder med plantepyramiden. Udvid din have med højt ydende urtebede uden at miste værdifulde havekvadratmeter. Få en urtehave på tagterrassen eller altanen. Lad børnene få oplevelsen af deres egne bede. Lav en køkkenhave i baggården eller en prydhave på plænen. Har du en ledig kvadratmeter med sol, kan du få op til 17,7 meter bed. En have til enten gården eller gaden. Pyramiden er fremstillet i grantræ og samles på ganske få minutter, uden brug af værktøj. Vælg mellem 3 størrelser, alt efter behov. En 3-etagers, en 5-etagers og en 7-etagers. Den største pyramide optager et areal på kun 1,2 kvadratmeter og har plads til hele 90 planter med 20 cm mellem hver. Pyramiden er tresidet, og vinklerne gør, at alle planter får lys hele dagen. Blot man sørger for at vende en af pyramidens spidser mod nord. Og det er slut med at ligge på alle 4 for at pleje bedene. Den kompakte, opretstående konstruktion gør, at alle planterne er nemmere at komme til, når der skal luges eller høstes. Læs mere om plantepyramiden på triolife.dk.